vi har simpelthen ikke nok risikovillig kapital på den lange bane i Danmark. Jeg har en 2-3 forslag til, hvordan vi kan løse det her problem med, at vores succesfulde startup virksomheder ryger til udlandet. Vi kunne prøve at frigive nogle af vores pensionsmidler til at blive lidt længere sigt. Vi kunne prøve at bede Vækstfonden om ikke nødvendigvis at være så korttidsprofitfokuseret, sådan så der var en længere periode, hvor man blev accepteret, at man ikke leverede big time tilbage. Og så tror jeg, at vi skal arbejde med vores mentalitet omkring risikovillig kapital. Vi har simpelthen ikke nok risikovillig kapital på den lange bane i Danmark.